April måned nærmer sig, og det vil sige Munkebo Revue. Billetsalget startede i lørdags, og som altid er det spændende at se, hvor mange billetter der bliver solgt. De mennesker, der står bag revyen, håbede naturligvis på, at publikum var så tilfreds med sidste års forestilling, at de vender tilbage i år. Revy 99, hvordan går billetsalget? Jamen, vi er jo egentlig i første omgang meget godt tilfredse med det sal, vi har haft i dag her, som er den første dag, hvor vi sælger. Og vi ligger bedre, end vi gjorde sidste år på samme tidspunkt. Vi har solgt flere billetter allerede nu. Hvordan fordeler billetterne så over de tre dage? Vi har traditionelt flest solgte billetter torsdag og lørdag, og sådan er billedet også i år. Fredagen har vi ikke så mange pladser, inden vi organiserer bordene på en lidt anden måde, end vi gør de to andre dage, og det er helt bevidst. Det er fordi, vi har også forskellige arrangementer de tre aften. Der er noget med, I prøver noget nyt på fredag? Ja, altså, vi gør det om fredagen, at vi lægger det mere an på et, skal vi sige, et publikum, sådan de unge på 40. Og det vil sige, at den musik, man kan høre og også danse til, det er sådan en hyggepianist. Altså, der er mulighed for, at man kan sidde og tale sammen over bordet, ikke, og uden at blive generet af et stort rockorkester, som man ikke kan høre noget for. Og så kan man så tage sig en sving om, hvis man har lyst til det. Altså, det er mere lagt an på, at man hygger sig. Og lørdag aften, der er der fuld fart på med et firemandsorkester, som spiller salen op på fuld hammer. Og hvis folk så køber billet, hvad kan de så forvente at se? Ja, vi kan jo ikke røbe, hvad forestillingen indeholder, altså hvad det er for nogle emner, vi tager op. Man kan jo selv gætte på, hvad der har været op i tiden. Vi forsøger at være så aktuelle som muligt. Men altså, man får en forestilling med omkring 20 numre, med lige del revy og show, sketches, parodier har vi jo også noget af. Det er sådan en blandet landhandel. Det er en god gammeldags lavkagerevy. Nu er du selv med i revyen, så du nok ikke den rigtige at spørge. Men i forhold til sidste års revy, hvordan ligger den så sådan kvalitetsmæssigt? Det er rigtigt. Det er lidt svært for os at bedømme det, men jeg mener, at vi kan stå inden for det resultat, vi har nået i år også. Altså, vi mener, at den revy, vi laver i år, den er lige så god, som den var sidste år. Men altså, det er jo op til publikum at bedømme det, og den eneste måde, man kan gøre det på, det er jo ved at komme og købe en billet. Vi afbryder interviewet her, inden der går helt reklame i den. I stedet for kaster vi et blik tilbage over sidste års revy. Ja, madame, jeg hende kender jeg godt nok et no til, nej. Jeg er røget på bænken, men derfor kan jeg sagtens lave lams og skrive om skulpturer, om affald og igluer. Borgmesterstolen, den skal blive varm. Ja, hvad skal vi sige? Det er Susi. Det er sikkert nogle dejlige nøger, hun har, hva'? Hey, Susi, jeg tror altså kun, det er meningen, at vi skal synge og spille her i aften. Ej, er det rigtigt, Leo? Det kunne du sgu da godt have sagt. Så kunne jeg have sparet den klipning. Ja, men skide værd med det. Lad os se at få fyret den af op under G-strengen. Vi spiller på skajen, Erikskajen. Der er vi kendt som Susi og Leo. En masse mennesker. Gode socialdemokratiske værdier. Jeg tror, Palle har fat i noget der. Ja, vi skal tilbage til de gode gamle dage, hvor folk ville løfte i samlet flok og trække på samme hammel. Men hov, gentager jeg mig selv. Jeg ved det ikke.
Men jeg ved, at Munkebo vil fremstå som et rigtig godt eksempel på, hvad vi i Socialdemokratiet i virkeligheden står for. Hurtige og nemme løsninger. Kom nu, piger, vi må via. Jeg har den sexe stil, ikke for til lige. Men jeg læber, siger Jesper, hvor er kæmpevis. Lad dem tro, at jeg har mistet min forstand. De siger det knald i låget, at jeg ikke siger noget. Jeg gemmer mine 20 tønder land. Altid stået til højre på det yderste højre fløj, helt derude, hvor man altid går i takt og holder kæft og gør, hvad der bliver sagt. For McKinney og dasker til de små, så har man fundet frem til det, der får hjulet til at gå. En meget stor del af publikummet er trofaste i Munkebo Revy og har således fulgt den igennem mange år.